Hallo YouTube. Det er lige før Chili Challengen. Magnus er lige for nylig kommet med, så I er bare klar nu. Velkommen tilbage. Nu skal jeg også lige have lidt chili. Jonas han filmer hen på hans kanal, og jeg filmer på min. Så tid til at æde det. Det smager sgu da ikke stærkt. Nej, vent lige, det kommer ikke til kernen. Det er bare rødpøder i starten. Jonas ved, hvor jeg starter. Nå, jeg forresten, jeg laver også kernemælkschallenge. Jeg laver her ny. For helvede, Magnus. Au! Det tager jeg sten. Chili. Hvor langt det sammen for jer. Færdig. Jeg gør det kun for jeres YouTube. Jeg gør det kun for. Jeg gør det ikke for jer. Jeg gør det, fordi jeg har lyst til chili. Jeg fatter ikke dem. De er ved at brække sig. Nå, men forresten, jeg skulle også lave kernemælkschallengen. Jeg drikker hele kernemælken, og om I kan lide det eller ej, I kan bare springe over det. Det tager nok ikke så lang tid. Nå, er I klar til kernemælkschallengen? Her det brænder. Det. Hallo, er I klar til kernemælkschallengen? Jeg har lige fået Benjamin. Må jeg ikke lige få noget kernemælk? Jeg får noget mælk i kernemælk. Jeg har ikke selv købt noget mælk. Jeg kan vand for helvede. Vand, det gør det værre. Jeg sætter lige hurtigt på pause. Jeg kommer tilbage til. Tid til kernemælkschallengen. Jeg skal sgu da også have noget i glas. Jeg skal drikke en hel liter. Jamen, jeg skal bare have lidt. Jeg kan ikke få en hel liter. Okay, så skynd dig. Hurtigt. Inden vi er tilbage. Min chili. Okay, jeg kan ikke drikke kernemælken. Se. Hvad så YouTube? Jeg har lige fået lov til at få en halv chili mere. Så den spiser vi lige. Jeg løber en runde derude, og så ser vi hvordan jeg har det. Er I klar? Hvad så? Så er jeg tilbage efter den der runde herude. Kan I lige se det? Jeg har lige løbet hele vejen det herude. Fuck det. Men jeg har det lidt bedre nu. Ikke at det var sådan et stort problem, men det går nok. Hej. Jeg ved godt, jeg sagde, at det var slut før, men det gør ikke noget. Jeg vil bare vise én ting. Har I set den sangstemme, man får? La la la! Jeg er Chili-mesteren! Det var lige der. Jonas the Master. Husk det nu. Jonas the og mellemrum Master. Bum.